Vera sover. Malu sover inde ved siden af på Veras værelse. Vera ligger i dobbeltsengen og sover i hovedenden med ryggen til væggen og hovedet 10 cm fra chatollet i det lille hjørne, som chatollet og sengen danner. Hun faldt i søvn for et kvarter siden. Jeg tør ikke lægge hende over i sin egen seng. Hun har sovet så let hele natten. Malu gik ind ved siden af for en time siden. Jeg sad og sunget på Sman Pia og Bit Lejle. Natten er lang. Den mørke morgen er længere.